Hej alle sammen, og velkommen til den her video, hvor vi skal lave Speech Jammer Challenge. Og i dag, der har jeg Otmåls med. Robert, hvad laver I på jeres kanal? Vi laver sådan nogle pranks og laver lidt gøjl med folk på strøget og lidt i København. Ja, cool. Lidt. I København. Ja, cool. Jamen, da, hvad er det, vi skal lave i dag? Vi skal lave sådan noget, hvor man har sådan en headset på, og så er der sådan en app, som delayer ens stemme. Ja. Tror I, det bliver svært? Det er forfærdeligt. Jeg kan overhovedet ikke holde det ud. Det er fucking nederen. Det er pisse irriterende at have de der headphones på. Det bliver super sjovt. Vi skal finde en, der starter. Så jeg ved ikke, om... Ikke på mig. Vi skal finde en, der starter. Ja, så... Så er det mest, der starter. Så tag plads i den flotte stol. Yes. Det foregår ved, at du trækker digt, og så læser du bare højt. Så, kør. Jeg kan lige de bedste hernede. Og starte, Mads. Skal jeg starte nu? Ja. Vi kører. Okay. Jeg skal læse Stein Bakker op. Jeg er fra Bananrepublikken. Bananrepublikken. Da jeg var lille og sulten. Men nu dræber jeg nikken. Der er jeg fattig. Og med jer, nu har jeg timer på pikken. Pimper hos... Pimper hoved med så store røv og distans var trafikken. Flygtede fra borgerkrig. Det er derfor, jeg strammer. Du siger, at vi har prøvet, at det var bare ikke fungerer. At den berømte gnist, den bare ikke er der mere. Jeg siger, at jeg elsker dig. Nå, skidt dog. Jeg siger, at jeg elsker dig. Du siger, det ved det godt, godt. Men nogle gange kan jeg noget bare ikke nok. Men jeg stopper dig. Og jeg siger, det ikke er nok for mig. Og at du ikke slipper for af dig. Og hvis det er det, der koster, så vil jeg vende dig tilbage. Hver evig eneste dag. Lige her lige nede. Ja. Hvis jeg får den der araber nu, så... Jeg håber, fordi så er det både to sværeste. Det er et nyt land, som skægget rækker ind i. Af hemmelige kræfter og maskulinitet. Man får del i en voldsom pulje. Mange skæg er gået gennem historien. Som et stort buske... Vingesus! Så. Hold op. Det er en af de lange, hva'? Mælkevejen er en strålesperm. Derfor bevidstløst du dog lovlysende. En lykkelig del af himlen. Et smil i det uendelige. Ingenting. Jeg tænker på natfuglenes slukkede hjerneærner og store og den lille flod flyttede stadig sin system i ridslet nat, For helvede. Så tager jeg lige Dan Natural. Jeg vil slide min såler flade den sidste slendretur i København. Afkimsende sandtortur. Agitrop-proptrækker. Agra-gragu. Aid for damerne. Hammerne. Ja, vi tager tre hver. Tre mere? Tre mere? Jeg skal læse et digt, der hedder Næste dag. Næste dag, der står skrevet på tavlen, et godkendt bomberer, da der er bedre end en halv liters cola med fyldt med hesteøls grund. Det er virkelig irriterende at kunne høre, hvad I siger, og så siger det ikke engang. Hvorfor lukker du øjnene? Spændende. Jeg skal læse udløsninger op. Hvad? Prøv at tage den på. Så bliver det endnu sværere.
Seksualitetens evige lejeplejehus. Lejeplejehus. Hvor grænserne mellem kønnene forsvinder. Kunne klikke væk fra ligegyldig plæk på de snavsede laner. Hvem sagde, at giver vi en til? Så bare griner af ham. Bange? Ej. Jeg er bange for de store drenge. For de har altså så frække. De har deres pinde, som er lange, og så jeg stiller de på en række. Jeg prøver at løbe væk, men de er alt for mange. Ja, tak. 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 Du ser også lige så muligt fuld. Skide godt. Så er det næste levende... Næste levende billede. Ha! Så kører vi. Okay. Nej. Nej, han har fået den. Nej. Jeg har fået den, der har fået den rapper. Afgimsenes santututur. Afgildprop er kildproprop, trækker jeg ikke så agregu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 g
Alvandet for haha. Antipop-prop-prop. Araberhost. Avantgarden-husik. Det giver ikke nogen mening. Det vil jeg også sagt. Floder går det tyst i dunkle gang. Gange om lys, der flakker. Drømmer det om krumme fuglefingre. I'm done! Jeg gider ikke, jeg pisse mere. Hvis I godt kunne lide den video, og gerne selv vil prøve at snakke, så skal I gå ind på App Store og hente appen Speedjammer. Hvis I vil se mere fra de her drenge her, så kommer der sådan en boks her. Der kommer sådan en boks, som kører sådan her, ikke? Og så kan I bare klikke på den. Så nu står de lige stille i sådan 2 minutter eller sådan noget. Så går vi ud og drikker nogle øl. Yes. Jeg gider ikke, mand.